Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi spille noget Call of Duty Modern Warfare 2. I dag, ja, der skal vi spille Modern Warfare 2. Men som I nok lægger mærke til, er jeg ikke ret højt level. Det ja. Jeg har ikke spillet ret længe, så ja. Vi må vel bare begynde. Find game. Tager en free for all. Og jeg har ikke varmet op, så det kan godt være, at det her er mit første game i dag. Så det kan altså godt være, at jeg spiller røvdårligt. Så jo. Jeg klipper, indtil vi er inde. Godt, så er vi inde. Jeg ved ikke, om jeg skal vælge den her eller den her. Jeg tager den her. Oh god, det spiller. Han var lige med en kniv, det er fandme pinligt der. Oh my fucking god. Undskyld min sprog. Ej, det kommer til at stå i beskrivelsen, jeg ikke snakker sygt pænt. Så ja. Første kill. Altså mit første kill. Yeah. Heads up, enemy UAV spotted. Ja, man skal jo lige være med. Så hvis jeg sidder og tænker, Christian. Kæft, du er dårlig. Ja, det er jeg. Så er den ligesom på plads. Jeg ved ikke halvdelen af det her spil, så jeg har ikke engang spillet en eneste mission i fucking campaign. Så ja, jeg er fucking dårlig til det her spil. Standing by. Ready for direction. Show us where you want it. Missile ready for deployment. The fuck? Nej, det er ikke skud. Nej! Hvad skal der ske? Missile ready for launch. Repeat. Predator missile ready for deployment. Det her er faktisk rimelig godt. Predator missile ready for launch. Repeat. Predator missile ready for launch. Heads up, enemy UAV spotted. Fuck! Fuck, hvad er det? Meget skade jeg lige mig selv der. Predator missile ready for deployment. Predator missile ready for deployment. Det var sgu da mig, der stod der. Og jeg er med det. Enemy UAV spotted. Predator missile ready for launch. Repeat. Predator missile ready for launch. We're losing this fight! Enemy UAV spotted. Der. Det er så. UAV recon ready for deployment. UAV recon standing by. Repeat. UAV recon. Heads up. Enemy UAV spotted. Okay, jeg prøver lige at campe lidt.
Hvis jeg ikke snakker så meget, så er det fordi, at jeg prøver at koncentrere mig. Det prøver jeg lige at tage. UAV online. Oh god, det var dårligt det der. Ready for launch. Enemy Harrier incoming. Har der en spredplads lige nu? Bare holde den så. Enemy UAV spotted. Kommer altid endnu lige der. Det er en sted, så er det lidt underligt. Oh god! Predator missile Hvad ready for skete der lige launch. for mig der? Så? Okay. Ja! Anden plads. Så hvad skal der ske? Fuck, man. Godt, så har vi fundet et map. Og jeg kender det ikke. Jeg har aldrig spillet i det her map før, så jeg håber da, jeg kan finde ud af det. Og få nogle kills. Det skal i hvert fald. Det må gerne gå bedre, end det gjorde sidst, fordi der gik det ikke så godt. Eller, det gik rigtig godt, for det var første gang, jeg kom på leaderboardet. Men, ja. Take no prisoners, comrades. Så jeg gider bare simpelthen ikke at være first kill. Ikke mig. Og hvad skal der ske? Jeg er vant til det der CSGO der, hvor der det bare så er man død. Nej. Fuck. Okay, jeg troede lige, han skød den væg, og så dræbte mig. Og så se han ikke her. Shit, den lige der. Den var altså bare ikke endelig. Så lige ham, jeg skal lige have en granat. Ej, okay, det var nok ikke. Det må være noget, det er ikke Enemy UAV spotted. Enemy emergency airdrop incoming. Kom han sæt nu. Ej, jeg er lige død 3 gange. Hvad skal der ske? Og så får jeg ikke engang brug af den fucking painkiller. Nej, det ligger dårligt. Fuck, det ligger dårligt. Sidste gang var det mig, der var god, eller modstanderne, der var dårlige. I forhold til. Enemy Cobra incoming. Jeg ved ikke, hvor fuck det er, man ser sit health. Det tror jeg ikke, man kan nogen steder. Yes! Det var satan med lidt på. XP der. Enemy UAV spotted. Det er så meningen, at jeg har en masse kills. Men den her bane er fucking stor. Jeg kan ikke finde en skide player. Enemy UAV spotted. Så spiller den gode granat, skulle jeg til at sige. Det skal jeg ikke have. Åh!
Oh my god. Jeg fik ham sgu da med min granat, det var det dejligt. Fuck, det er det. Ja, for helvede, jeg sagde. Enemy UAV spotted. Men dig der, Caster, tror du, jeg kan gøre noget ved at tage? Det kan jeg selvfølgelig godt. Og det er først, som jeg kan. Ja. Jeg tror, jeg skal finde... Det kan også godt være, der kommer nogle missioner i det. Så dem vil jeg selvfølgelig også gerne spille nogle af. Men skriv lige i kommentarerne, hvis I gerne vil have nogle missioner. Også. Så I må meget gerne skrive, hvis I har nogle missioner også, jeg skal spille. Eller hvis jeg skal spille missioner. Eller I ved, hvad jeg mener. Hvis I vil have mig til at spille missioner, så skriv det i kommentarerne. Heads up, enemy UAV spotted. Okay. Så er det shotgun tid. Hvad fuck, hvordan vidste han, jeg var der? UAV sikkert. Fuck, hvor fedt. UAV recon is standing by. UAV online. Waiting for your mark. Repeat. Care package waiting for your mark. The missile is ready for deployment. Ah, crap. Predator missile ready for launch. Repeat. Predator missile ready for launch. Ja, Russer. Nej! Yes, anden plads i fucking igen. Hvad skal der ske, mand? Hvad skal der ske? Lol. Så er der Semtex. Lige på armen. Boom! Nå. Det var det game. Eller det var det her afsnit. Tak for, at I gad at se med. Jeg håber, at I gider at se med næste gang. Så ved I hvad? Peace out.